Hvad så alle sammen, og velkommen. I dag der er vi for sommerland. Og der kommer sindssygt meget vand ind i båden faktisk. Prøv at se her. Ej, jeg blev og jeg er sammen med ham her, min ven Victor. Og han har det rigtig godt i dag. Og han har lige fået en ny telefon, iPhone 13. Hvis I ser min video, hvis I vil se min side af videoen, min vinkel, så op lige på min kanal også. Der skal nok være link i beskrivelsen også. Ja, og forresten så hedder den VictorVlogs.dk. Lige præcis. Shoutout til ham. Og det kommer lige her. I skal trykke den lige her. Hvis jeg rammer 100 subs, så skyder jeg enten mig selv med softgun, eller får en til at skyde mig med den. Eller så klækker jeg et æg på mit hoved. Så får man lige op til 100 subs. Ja, skriv ned i kommentarfeltet på hans video, hvad han helst skal gøre, hvad I helst vil have. Ja. Okay, så her er vi i gang med, vi cykler egentlig bare lige lidt og hygger os lidt. Cykelbåde og lige lidt, okay, vi ramsøs lige en sten her. Sig, du fandt 2 piger på. Og jeg tror faktisk ikke, der er særlig dybt her. Men han er i hvert fald også rigtig i gang med at redigere lidt. Det kaldes forresten, ja, filmen så. Ja, det er faktisk ikke reklame for Form Sommerland. Vi har faktisk betalt op. Eller jeg har. Han har betalt. Jeg har årskort. Han har årskort. Ja. Nå, men vi kører ikke ind her endnu, vel? Nej. Vi tager lige en tur. Nå, men vi er i hvert fald lige i gang med at være her i Form Sommerland. Og vi kører forbi en meget retro piratskib, eller vi sejler. Jeg skal lige over og se folk, der prøver at gå over de her firkanter her, hvis den er tør. Ja! Hvis I prøver, så er der sådan nogle firkanter her, der flyder. Sådan nogle mega farlige nogen, altså jeg har prøvet dem. Tror jeg bliver sidste gang. Vil du ikke lige styre med det her retro-ret? Jeg tror, jeg gjorde det sidste gang. Der er sådan nogle flydende firkanter herovre, som altså går under vandet, hvis man er der på i mere end 1 sekund eller sådan noget. Så det er derfor, vi er firkasken. Det. Kan du se der, bro? Det er jo sygt. Jeg fandt, jeg synes ikke, hvordan han tør. Jeg turde det ikke. Kan I se derovre, der er også noget armgang, man kan gå over. Nej, hvor er det er? Jo, det er derovre. Nej, det er derovre et sted. Nå, men ved du egentlig, hvad klokken den faktisk også er ved at være? Ja, klokken den er ved at være 5:30. 5:30? Ja, vi skal snart til at have noget morgenmad. Det er rigtigt. Morgenmad. Aftensmad, mente jeg. Morgenmad. Vi skal snart til at have noget morgenmad, faktisk. Nu så er jeg styrer bare lige. Hvor er vi på vej hen, Victor? Armgangen. Armgangen, selvfølgelig. Jeg skal lige prøve ting. Den kan filme i 8K. Hvis en YouTube-video, så er der 8K. Så er der ingen tv. Ej, han lugter her. Men det er ægte. Tjena, det er ægte. Der er ingen pige til farven. Oh my god. Nej, det er udgangen. Det er udgangen. Det ser. Nej, det kan da ikke passe. Jeg tror faktisk, vi skal til op. Lad os bare gå her. Nej. Det kommer faktisk. Kom, Victor, vi vender lige om. Go. Nej, vi skal lige forbi her. Okay, vi kører lige forbi armgangen. Jo, armgangen er faktisk her. Så er der armgangen op på de her bæle der. Det bliver en lorteflok. Hvad sagde du? Jeg kan sige, at det bliver en lorteflok. Men mindre min editing skal svare 10 ud af 10. Ellers så, prøv at se den her, mand. Prøv at se det her. Okay, så jeg tænker faktisk bare lige, at jeg vender tilbage, når vi skal i gang med at lave noget andet end en cykelbåd. Så vi ses, når vi kommer derhen til. Så er vi simpelthen kommet tilbage fra bådene, og han leger lige med noget slik. Nå, men vi er lige kommet tilbage fra båden dernede, og vi er på vej hen til, hvad er vi, Falken, eller hvad? Hvad? Skal vi tage Falken nu? Det tænker jeg lige over. Okay. Vi går dernede af mod, og så vi kan tage det der tårn der, hvis det er. Nå ja, hvis det er. Der er ikke særlig meget kø. Så i aften, så er vi Felix. Ja.
Nå ja, vi tager Phoenixen i aften. Men ja, vi... jeg tager lige billedet imens. Jeg tog billedet imens. Nå, men... 30 til 40 minutter i flagermusen. Ja, flagermusen, den er altid mega meget tid på. Nå, men vi går nedad mod orkanen og sådan noget. Nej, hvad hedder det der Egerntårn? Men der må man ikke filme op i. Står i køen. Ja, vi ses faktisk derovre i køen. Så er vi simpelthen kommet tilbage fra tårnet. Eller vi kom tilbage til... Nej, vi er kommet hen til tårnet. Og tårnet står lige her. Det er faktisk sådan rimelig højt. Og det står vi simpelthen bare lige og venter på nu. Og jeg tror lige, det kommer til at tage hvad? Kvarter? 10 minutter. Så det tager ikke så lang tid, når man er oppe i den. Så vender vi tilbage, når vi går over mod orkanen og falken. Hvad så sådan nu tilbage? Du har lige taget den kildede mere i maven, end jeg havde forventet. Ja, vi kom nemlig tilbage, og den kildede virkelig meget. Lige at komme med. Vi skal ud og sejle. Ja, se. Hvad? Skal vi derned? Skal vi ud og sejle? Nå ja, god idé. Vi kører sejler. Vi skal sejle i det grønne. Jeg skal have sådan en neongrøn en. Victor, skal vi ikke have sådan en neongrøn en? Ja, den dernede. Jo. Hvad er det her? Nej, de er ude af drift. Man kan bruge dem bag. Der er en rutsjebane også. Jeg føler mig på. Vent det. Så er vi simpelthen kommet på plads. Vi kan lige fjerne rebet. Vi kan jo ikke sætte væk fra rebet. Nå ja, det fjerner du lige. Nej, det gør du. Så gør jeg det. Jeg faldt seriøst. Ej, Victor, der er hul i dine bukser. Er der? Ja. Hvor? Prøv lige at vente om. Vent lidt om. Herovre. Vent, nej. Om på numsen. Der er hul. Ja, der er sådan en hul ved lommen. Seriøst? Nej. Hold lige kæft. Hvorfor viser du ikke en numse til mig? Fuck dig, mand. Det må man ikke sige. Nej, Søren dig. Prøv lige at se den her håndbrems på sådan. Ej, den sejler egentlig stærkt. Prøv lige at se, hvor stærkt vi er allerede er kommet. Jeg føler ikke engang, jeg har givet gas. Se, hvor stærkt vi er kommet. Sagde jeg det? Så stærkt vi er kommet. Jamen, I se, hvor langt vi er kommet. Styrer du ikke lige den her? Jamen, nu får jeg lov at styre den her, ikke også? Ja, nu får du lov. Det var sygt behageligt at styre. Prøv lige at vente. Ja. What the fuck? Whoa. For all the times that you rain on my parade, and all the clubs you get in using my name. You think you broke my heart, oh girl, for goodness sake. You think I'm crying on my own, well I ain't. And I didn't wanna write a song, cause I didn't want anyone thinking I still care, I don't. But you still hit my phone up, and baby I'll be moving on, and I think it should. Okay, så vi er stadig ude på den her båd her, men jeg har ikke så meget strøm på. Det betyder ikke, at vi skal hjem nu. Vi skal ikke engang hjem nu, vi skal have aftensmad ude, og så skal vi sådan til noget lysshow og prøve Phoenixen og se om aftenen, og ja, det bliver mega fedt. Tusind tak, fordi I gad at se med på den her video. Husk at like, subscribe, og så ligger der et link nede i beskrivelsen på Victors kanal. Han hedder forresten VictorVlogs.dk. Ham skal I virkelig også gå ind og sub til, det virkelig gør mig glad. Han har et eller andet med sin 100 sub special, men det er altså lige det er en anden snak. Tusind tak, fordi I så med. Her kan I lige se lidt af forår her.